Hej, så god goddag og velkommen til. Mit navn er Torben Skjold, og i dag der skal vi endnu en gang spille noget Learn to Fly 3. Det er sådan sidste gang, hvis lige trykker play her, så kan I se, at vi sidste gang, der klarede vi næsten Classic Mode, okay? Vi var så tæt på at klare Classic Mode, jeg har lige prøvet nogle runder her uden sådan at kunne klare den. Jeg aner ikke, hvad jeg går galt. Men det er sådan, at mange af jer derude fortalte mig lidt omkring, at jeg omkring manglede 2 kilometer. Blandt andet Kristofferskåret, du nåede op på sådan 498 kilometer, og man skal op på 500 kilometer. Ja, det kan jeg godt sige, det er måske min fejl, Kristoffer, det har du ret i. Og det er der mange af andre også har sådan fortalt mig det omkring. Men i dag, der skal vi spille noget, der hedder Payload. Noget, der gør, at vi simpelthen er rimelig meget tungere, og derfor så er det sværere at komme op af. Og det tænker jeg, det skal nok blive sjovt at prøve af. Det skal det da. Og en anden ting, det er, at jeg har skaffet en masse BP's. Aner ikke på hvad, nok på nogle forskellige ting. Men jeg har skaffet en masse BP's, så det var bare meget nice. Lad os lige se. Okay. Så der, det er noget med stadier, det er noget med launchers og bodies og så videre. Man kan sådan opgradere sådan over deres max level. Det tænker jeg, det er nogle gode ting at have. Hvad de koster stykket? 150. 150. 150. Okay. Så vi har lige gjort det, at vi har købt en af hver. Hvad gør det? Reduce gravity. Okay, så den her reducerer gravity, den vil vi faktisk meget gerne have. Men vi har lige gjort så, at når vi endelig har købt et eller andet, så kan vi simpelthen, lad os købe med skraldband. Så kan vi simpelthen opgradere dem over max level, så det var mega, mega nice. Lad os lige se her. Select a payload and reach the attitude goals. Okay. Så her er der nogle goals. Og det er sådan, at hvis vi bare tager den normale, så får vi kun 100% cash. Tager vi mere, så får vi sådan, lad os prøve at tage den tunge, bare for sjov skyld. Lad os se, hvad den gør. Kommer vi overhovedet opad nu? Hvad var det der, mand? Okay, selvfølgelig kom vi ikke opad, når vi ikke havde købt en coil, mand. Så den i en bums. Okay, lad os se her. Så vægten der, den gør, at vi er rigtig meget tungere. Men den gør så også, at vi får, jeg tror det er 200 gange for mange coins. Dog tror jeg ikke, det er det værd lige nu. Hvis vi lige prøver at trykke ready, og så prøver at tage denne her, og så bare lade den prøve at fyre op af. Så hvis vi får over, jeg tror det var 17 coins eller noget, jeg er ikke sikker. I kan se vores vægt. Den er lige der, man. Ej, var den cute. Jeg kan godt lide vægten. Jeg synes, den er enormt cute, sådan en lille vægt der. Men det fik vi 53 på. Så det vi får markant mere ved sådan. Skal bare opgradere vores skraldsmand bare for sjov. Ja, hvorfor ikke? Lad os få opgraderet skraldespanden, mand. Vi skal være skraldespanden, jo, mand. Okay. Men nu er det jo ikke Halloween mere. Og det er sådan, jeg har pt. Halloween outfit i, hvad skal man sige, Learn to Fly 3. Og det skal vi også have ændret i dag, tænker jeg lidt, vi skal have gjort. Men inden da, så tænker jeg, at vi lige skal opgradere vores skraldespanden. Nej, det bliver ikke sådan en grøn skraldespand, vel? Ah, men jeg går ind for genbrug og alt muligt, og grøn skrald, Torben. Du er skrald, mand. Okay, lad os se her. Det fik vi 72 for. Nice. Men hvis vi lige går over til customization, ja. Og så tænker jeg lidt, hvis vi sådan bare skal have sådan. Ej, det er jo snart jul. Så derfor så kunne vi i teorien bare sådan tage. Kan vi godt tage den her, ikke også? Nej. Hvorfor er det, at vi ikke kan få nogen farve, der var du. Okay, jeg tænker lidt, eller sådan der. Ja. Og så vingerne, de skal væk. De skal simpelthen væk, de vinger der, det skal de. Den er cool. Okay. Køb for 20 BP. Bum, så har vi vinter outfit på. Lad os lige gå lidt tilbage, fordi vi mangler faktisk en ting. Og det er, at vi mangler lidt nogle sådan fireworks. Næh, jeg tænker bare, at vi opgraderer vores coil og så videre. Det er sådan, når man de har forskellige nogen, så får man nogle BP's for det, og jeg tænker, at vi skal prøve sådan, og se om vi kan klare nogle af challengesene. Lige nu så har vi kun 1 kilo på os, lad os sige det, 1 kilo, det er meget nemmere at sige, end et eller andet, jeg ved ikke, er det kilo? Jeg har ingen idé om det er kilo, men vi kalder det 1 kilo. Det er sådan, og max level plus 1. Nu har vi opgraderet over max level. Ej, hvor cool. Okay, så skraldepanden, den er ret så cool. Det var ærligt, at jeg godt lide skraldepanden, altså. Gider du ikke lade være med at puffe til mig, mand? Din papirflyver. Kunne lige lade sig bottle flip. Okay, 96. Ja, tak. Det er jo meget nemt her i starten. Det er det. Det har det altid været. Det har altid været nemt. Lad os tage en rocket. Og jeg har ikke rigtig lyst til at prøve det her med de andre endnu, fordi det er sådan lidt.
Jeg mangler lige noget opfart først. Det gør jeg altså. Og den her kunne vi eventuelt godt prøve det med. Hvis vi nu tog 15 kilo. Oj, oj, 10.000 hvad? Nå, 10.000 reach. Ah, det er fordi vi har nået 10.000 meter med, hvad hedder det? Ja, med en vægt på. Med 1 kilo på? Ja, med 1 kilo på. Så lad os prøve med 15 kilo. Hvor meget kommer vi der? Hvor meget forskel gør det? Okay. Okay, med det samme, så kunne man se forskel. Vi kommer altså ikke engang halvvejs op. Gør vi jo lige nøjagtigt halvvejs op. Prøv lige at se det, mand. Okay, så vi er kommet halvvejs op. Det er meget godt, kan man sige. Og lad os se her. Hvis vi prøver at beholde det. Og så bare siger, at skraldespanden beholder vi også lige. Og så bare prøve at komme op. Den der vægt der, gider du ikke lade være med den der? Altså, det er vildt provokerende. Du bare skal stå imod hver gang. Samarbejde nu, mand. Irriterende vægt, altså. Altså 6 km op i luften. 6,5. Nej, ikke 6,5. Kun 6 km op i luften. 6 km op i luften, det var det, vi nåede med en vægt på 15. Ah, men det var forfærdeligt. Og det fik vi 200 et eller andet for. Så lad os prøve at lade være med sådan at opgradere noget. Og så lad os prøve det samme. Bare med en vægt i stedet for 15. Eller 1 kilo i stedet for 15. Så er det som, vi tjener flere penge på det her, så er der ingen grund til at tage 15 kilo. Det er lige det, vi skal overveje. Man tjener kun 15% mere, tror jeg, ved at tage 15 kilo. Og det tænker jeg, det er ikke særlig meget, hvis jeg sådan skulle tænke over det. Og lad os se her. Tager jeg fejl? Nej, vi tjener dobbelt så meget på at gøre det her. Vi valgte ikke at opgradere noget for at teste af. Lad os lige se her. Hvis vi nu vælger at sige, at vi meget gerne vil sælge denne her. Ja. Og så Rocket Kit. Og den lyder fed, fordi så har vi en Rocket der, en Rocket Kit her. Jamen, det er perfekt. Så har vi hele tiden en raket, det er videnskab og alt muligt. Oj. Oj, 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 oj. What? Ej, hvor cool, den har lavet raketten om. Det vidste jeg ikke engang. Åh, det kan være det, fordi den ikke har plads til nogen sådan item lige nu, som skraldspanden havde. Den havde plads til en item, det har den her åbenbart ikke endnu. Ej, hvor cool. Okay, så skal vi have opgraderet den her nogle gange, ellers så kommer vi ikke så langt, tænker jeg. Sådan der. Det kunne også være, at vi måske skulle opgradere de her springs her, eller sådan ændre dem til noget andet. Ja, jeg tænker, det er vejen frem, og ændre dem til noget andet, det tænker jeg er vejen frem. 14, 15, 16, 17, 18, når vi 19, vi når 20, vi når simpelthen 20 km op i luften. 22, 23, nej, vi når ikke 23. Prøv lige at se den vægt der, man. Okay, ja. Okay. Så vi når 23. Det fik vi 600 eller andet for. Så lad os prøve at sælge den her. Og jeg tænker, skal vi lave sådan en russisk roulette, eller skal vi have en tilkanon, eller skal vi have en granat, eller explosives? Jeg tænker, explosives lyder bare sjovt. Det er godt, den altså. Det lyder altså meget sjovt. Lad os tage et kapav. Og så er det der med raketter og sådan noget. Selvfølgelig skal være noget eksplosivt. Lad være med sådan at klippe den røde sådan. Hvad skal man sige? Hvad man siger? Røde ledning. Det er det, man kalder det. Lad være med at klippe den røde ledning. Og så valgte han så at klippe den røde ledning. Ah, men det er jo forfærdeligt, jo. Oj. Oj, Payload Master. Ja, tak. Kan vi lige få den til at... Woo! Vi får vægten til at danse, eller hvad man kalder det. 30 km op i luften nåede vi. Nice. Det fik vi 900 eller andet for. Opgradere. Hvorfor er det, at den ikke har plads til noget nu? Det kan være, at den ikke får det overhovedet. Det er lidt værd. Slap af. Vi kommer hurtigt op af den der gang, man. Ej, hvor cool. Så hvis man bare presser W med det samme, så slipper den lidt for den der cinematic, der sådan er i starten af hver. Ligesom med den der nuclear, hvis I kan huske den fra sidste episode og forrige episode og sådan noget. Der var der også sådan en, hvad skal man kalde det, sådan en lille start på det, eller hvad man kalder det. Og så bliver 33,5 km op i luften. Det er ikke dårligt, det er det altså ikke. Det vil jeg sige meget godt. Og vi fik vores første paycheck over 1000. Og så nu har vi råd til det. Eller nu har vi plads til det. Ej, hvor fedt. Prøv lige at se, så bliver vi en rigtig raket og det hele. Woo! Ej, hvor er det cool. Oj. Så, nej, okay, vi kan ikke manuelt vælge at bruge vores raket. Det er noget, den selv gør, efter den har brugt den her. Jamen, okay. Så hvis vi bare fyrer det op af, det er sådan at 30 km, vi er kommet op af. Og jeg tænker, vi skal sigte efter, nu ved jeg ikke, hvor god den anden raket er. 50 km op i luften den her gang. Er det en mulighed? Ja.
Ah, det kommer til at... Nej, det kommer til at knive i hvert fald. Det kommer ved... Kom der. Ja tak, 50 kilometer op luften, og så fik vi 3 BP for det. Ja, mega cool. Woo, mega nice jo. Ah, det kan jeg godt lide. Det er fedt. Oj, så lad os se her. 2200 fik vi for det. Ej, hvor cool. Øj, så opgraderer den der. Okay, jeg vil faktisk meget gerne have, at vi måske kan have mere end en item på, ikke også? Så det... Okay, hvad skal vi spare op til? Jeg tænker, vi skal prøve at købe en stærkere explosive. Er det ikke vejen frem, tænker jeg? Oh boy! Øj, så nu kommer vi rigtig, rigtig højt op, håber jeg. Det er sådan lidt, jeg vil gerne have opgraderet min raket, fordi den er så langsom til at bruge det her... Det kan være, hvis vi nu gør sådan, at den så er nemmere ved at komme op af. Det er sådan noget med modvind og medvind og sådan noget, det er jeg ikke særlig god til angående fysik. Det kan være, at det hjælper os opad, fordi det sådan hjælper os frem. Det hjælper os 100p opad. 100p, altså. Det er slet ikke i tvivl, det er jo. Oj. Så hvis vi bare kommer med vinden. Oj, vi kommer meget højere op denne gang. Når 55. Når vi 60 km op i luften denne gang. Er det en mulighed? Er det noget, vi gør? Jeg tror lige nøjagtigt, vi når 60 km op i luften. Ja, tak. Yes. Når vi tog, vi nåede 62 km op i luften. Ej, hvor cool. Øj. Så jeg vil meget gerne have klaret det her payload her. Men jeg ved ikke, om vi når det i dag. Det ved jeg ikke, fordi jeg kan ikke huske, hvad jeg sådan... Jeg tror, at måden, man klarer det her på, det er, at man klarer alle dem her. Og det tror jeg ikke, vi når i dag. Men det kunne være enormt cool at klare. Okay. Så den er opgraderet. Den er opgraderet. Opgraderer. Ja tak, man. Prøv lige at se den. Den ser jo mega cool ud. Det er sådan en stjerneraket. Ej, hvor den cool. Den synes jeg er enormt cool. Lad os prøve. Jeg tænker, når vi har haft alle vægtene på 1, så derefter så tager vi dem på 15. Og så når vi har klaret alle på 15, så tager vi dem derefter osv. osv. På den måde, så tror jeg, vi sådan hurtigst muligt får klaret vores udfordringer. Jeg er ikke sikker overhovedet, men det kunne være sådan. Men lad os lige se her. 60 km. Åh, vi når meget langt nu. Jeg tror på, at vi når 80 km op luften. Det tror jeg på. Jeg har callet den. 80 km op luften. Det tror jeg på. Kom nu. Nej, ikke alt det modvind. Modvind, det er ikke godt. Modvind, det er ikke godt. Vi når 100 p 80 km op luften. Når vi mere end det? Vi når mere end det. Nej. Jeg talte for hurtigt der. Når 85. Kom nu, nej. Vi nåede simpelthen ikke 85 km op luften. No. Okay, det havde jeg lidt håbet på. 4.000 har vi at bruge. Vi kan jo blive ved med at opgradere vores sådan, vores rocket kit her. Men det tænker jeg ikke, det har vi ikke behov for lige nu. Jeg tænker explosive. Og rocket. Og så skal vi overveje lidt at spare pengene sammen. Ja, vi mangler 100.000 km og 200.000 km. Slappe af, hvor kommer vi hurtigt op, man? What? Okay, det er ret så cool. Men vi skal også tænke på at få en ny body snart. Altså en ny sådan... raketdips torso? Ja. Fordi det er nemlig sådan, at lige pludselig så har vi jo fuldopgraderet vores raket i teorien. Den her sådan raketform her. Den har vi fuldopgraderet i teorien. Men jeg tænker lidt, hvis vi nu vælger... Og hvad skal man sige? Sælge den. Og så købe en, der er bedre. 100.000. Ja tak, jeg holdt slet ikke øje. 100.000 er reach. Nice. Men hvis nu sådan sælger den her raketdims, og så kører noget, der er bedre, så kunne det være, at vi kunne have flere aktive end kun én raket. Det er sådan lige pludselig, så kan vi kun have én raket på vores sådan body. Ja. Så hvis vi kører en, der er bedre, så kan vi sikkert have flere. Det er i hvert fald sådan planen, jeg tænker af. Lad os lige se her. 26. Nej, hvorfor skulle du lige lande i sådan en? Men vi ramte i hvert fald 126.000 km. Nej. Jo, 126.000 km. Det fik vi 6.000 for. Så lad os prøve at sælge denne her. Vi kan faktisk købe en space shuttle. Det er så med de her space shuttles her. Jeg ved ikke, hvor gode de er at købe. Altså, selvfølgelig kunne man bare gå all in, ikke også? Men det er bare, vi har prøvet nogle gange. Jeg synes altså, vi har prøvet nogle gange. Og jeg ved ikke rigtigt, om den har været god. Jeg tænker at prøve The Bullet, fordi den har vi også prøvet før. Den tænker jeg, den er en sikker start. Og...
Så beholder vi explosives. Og slap af, der er ekstra dynamit på nu. Så vi har max leveled out den her. Hvad skal man sige, den er... den er explosives. No. Nej. Nej. Prøv lige at se, hvor højt op vi er. Prøv lige at dyrke, hvor højt op vi er, mand. Vi nåede 100... Næsten 150 km op i luften. Bare ved explosives alene. Åh, hvor cool. Okay, så hvis vores explosives er i hvert fald blevet ekstremt god. Hvad får vi her? Top speed, ikke også? Jo, max speed, totalt det bedste, bonus earnings, attitude. Mega fedt. Og vi kan opgradere den endnu mere. Og endnu mere. Vi kan opgradere den rigtig mange gange. Okay, jeg er blevet fan af den der explosive. Det er jeg tænker, hvis vi nu... Kom nu. Lad nu være med at ramme noget. Nej. Gå nu væk med dig. Nej, hvorfor skal der være alle mulige fly og alle mulige? Nej. De ødelagde vores rekord, eller var sådan en streak på at bare flyve op igennem det hele. Ej, hvor nederen. Ej. Okay, lad os se, om vi klarer det bedre næste runde. Ej, det var enormt nederen jo. 7000 et eller andet. Så tænker bullet kunne vi købe. Men jeg tænker også, vi kunne prøve at investere i sådan noget her. En torpedo? Ramjet? Banshee? Cruise missile? Jeg tænker, cruise missile lyder overfed, så derfor så tager vi den. Og hvor meget mere kan vi lige opgradere den her? Det er sådan, det er ikke særlig dyrt at opgradere den, når man har fuld opgraderet den. Det er det ikke. Det er sådan mega nemt. Det er i hvert fald her. Så koster det nogenlunde det samme, bare med en 50 eller mere eller sådan noget. Så det synes jeg faktisk er rimelig cool. Åh, ja tak. Oj. Kom der. Vi mangler ikke... Vi er næst... Nej, hvorfor skulle du ramme min meteor? Nej. Vi mangler 20 km. 20 km mere. Kom nu. Den larmer, mand. Jeg kan godt høre på det hele, at... Vi nåede det. Ja tak. Jeg kan godt høre på det hele, at I får svært ved at høre noget af den her episode her, fordi jeg har skruet tingene ned. Okay, så vi klarede det fedt nok. Nice. Okay. Så vi klarede det første mål, det var simpelthen alle med, hvad hedder det? Med en i vægt. Nu mangler vi bare alle med 15 i vægt, alle med 75 i vægt, alle med 50 i vægt. Eller 150 i vægt. Ved hvad, gutter og gutinder, jeg tænker lidt, at jeg vil stoppe episoden her. Jeg vil gerne have haft, at episoden blev lidt længere, men jeg tænker, at det er et godt sted at stoppe, når vi er i gang med et nyt kapitel her. Så hvis I gerne vil se mere af det her Learn to Fly 3, og gerne vil se, om vi klarer det her med payload her, som jeg håber, vi vil se mere af, så husk at fortælle mig nede i kommentarfeltet. Udover det, så husk også lige at smide videoen et like. Til dem, der ikke ved, hvad et like er, så er det den der sådan thumbs up. Ja, der er lige ved siden af abonner-knappen, som I kunne. Nu hvor I var der, også lige tryk på, hvis I havde lyst. Okay, i hvert fald tusind tak, fordi I har set med i dag. Det har været en stor fornøjelse at underholde jer. Og så næste gang, så tjekker vi det her med 15 kilo ud. Og så ses vi næste gang. Mit navn er Tonskjold. Hej.